alle sammen, velkommen til den her video. I dag spiller vi Minecraft. Og der er sket en ulykke. Krejle, fortælle. Ja, som hvis I nu har set de forrige videoer i sæson 1, som vi kalder det, så vil I vide, at vi kommer op i en lille slåskamp. En ny server, som vi kalder sæson 2. Og jeg kan se et bål lige bag os, så jeg tror, det er en by. Ikke den. Ja, men lad os finde en village. Au, Kom nu, filmer du, Freddy? Ja. Og klar sin. Nå, vi har allerede fundet til Valentine. Okay, og det går rigtig dårligt. Og hvorfor starter I også? Hvad sker der lige her, drenge? Oh my god. Oh my goodness. Ud, det er min seng. Det er min kiste. Det er alle Freddy's haters. Det er alle Freddy's baby. Hey, armor, let's go, og brød. Ej, dreng, jeg er fuld gear op allerede, mand. Hvad skal jeg det er ikke. Okay, det er virkelig dårligt start. Virkelig dårligt. Virkelig dårligt. Jeg skal ind i et hus. Jeg må komme ind. Gå ud af den ting, jeg sover. Nej. This tonight. Ui. Drenge. Nå, dreng, jeg har altså allerede fået nogle gode ting. Hvem er jeg? Ja, samme her. Ja, helt samme her. Krejl, hvorfor åbner du lige døren ind til mig? Nej, hvem må lukke den kiste? Der ville til at åbne døren til mig, så jeg var lige ved at dø. Hvor vil det? Fuck off, men jeg Nej! Gå seriøst væk, dreng. Kan I ikke sove? Nej, vi kan ikke sove. Hvad skal vi sove, når der er 40 mobs? Ja, det var det, jeg lige sagde. Og det er misbrug, som du siger. Hvad fuck laver det i mit hus? Det er de. Wait, what the? Hvad laver du herinde? Mit hus. Det er mit. Så spørgsmålet er, kan I nå at subscribe inden, og kan I nå at subscribe eller like videoen inden der er en af os, der dør? Ja, Fordi jeg tror snart, der er en af os, der dør. tror jeg også. What? Jeg har kaldt det mine venner bare Ray, så... Hvad? Hvorfor går det på mig? Efter ham! Er det dine followers, Freddy? Det er det. Er det ud over den der? Det er min hater. Det er min hater. De der to er min hater. Jeg har rimelig mange haters lige nu. Freddy har fået et par hater. Og det kan jeg ikke lide. Og den børnehateren skal dø først, fordi han er hurtig. Han har de friske ben, ikke? Så han kan hurtigt løbe efter mig. Er der nogen villager, der måske bare har en lille ovn? Tilfældigvis. Fuck. Hvis det er mig, hvis det er dig, hvis det er det. Ikke der. Har du nogen? Nej. Fuck, jeg dringer plommen. Den er godt, at dør nu. Ikke mig. Hvorfor er der ikke nogen, der er ovne inde og... Hænden op! Fuck. Ej. Han døde, Karl, er du så dårlig? Clip the went up flames. Han er Freddy. Kan vi have en video, hvor jeg ikke bliver dræbt én gang af Jule? Skriv lige i kommentarfeltet, om jeg døde hver video af Jule. Der er sådan 3 videoer. Bare lige kig tilbage Fortnite, på de andre videoer, om I ser, at jeg er død af Jule. Fordi det tror jeg virkelig. I sidste video dræbte jeg kun sådan 20 gange.
Oh Really? my god. Vil kigge på mig. Kan du se, hvad er hunden? Kan du se den? Ja. Det er hunden! Er det Fordi slavepinden? hvis du ikke giver mig det... Hvad? Lige præcis. Hvis du ikke giver mig det stykke træ lige nu... Du har selv fået det, Greve. Kan du se den? Det er mig, der dræb Freddy. Det mener jeg på videoen. Nej! Hvorfor? Det Hvorfor? er armor. Det er mig, der- Lad være med at dræbe mig! Jeg skal bare, hvem der er armor. Undskyld, jeg snakker. Jeg har et halvt liv. Det ved jeg godt. Men altså, bo Du der kan bare købe det her jo. Du kan bare Din købe det her. Ham der. Kan man? Det er meget. Hey! Gå nu væk, seriøst. Giv mig Jeg har et den. halvt liv, jeg har et halvt liv. Hvad laver du, Freddy? Let's go. Ting. Hvor er kraldchestplaten er der? Nu. Nej. Det kan jeg ikke tage. Freddy, jeg mener det, Freddy. Giv mig min fucking ting. Hvad vil du gøre? Nej, jeg dør. Au. Der er ingen... Jeg troede faktisk, vi var friendly nu, men nu dræber jeg bare. Ja, det var vi også. Oj, dreng. Giv mig min ting, jeg mand. skal nok være med at dræbe nogen, eller gøre noget ved nogen, altså. Julie, giv mig min ting. I laver bare det, I laver. Julie, giv mig min ting. Hvor var det nu, vi var før? Nej. Jule, nej. Drenge. Jeg har faktisk lige et spørgsmål. Hvor har vi tænkt os at bygge vores hus henne? Det vil jeg ikke holde. Det var en meget, Det var en lille bogstreng, sorry. Excuse me. Tak. Og det var dig, der fik det. Eller på Du tager alt min... Eller hvad laver du, mand? Du tager alle mine ting. Oj, sorry for det. Hallo, hvad siger du noget, mand? Lad være! Sorry! Sorry. Har jeg ikke gjort dig noget? Jeg må være nødt til at spise noget zombiekød. Undskyld for det. Trade with dying? Der er ikke. Er der ikke noget mad et sted? Jeg er sulten. Jeg sulter ihjel. Nå, så Freddy, hvor skal vi egentlig bo henne? Må jeg få noget mad? Ja, her. Der er noget her på grillen. Ja? Ja. Nej. Lige der. Du kan se det. Nej! Smagte det godt, Freddy? Nej. Nå. Må jeg få mine ting tilbage? Ja, hvor de ligger lige... Lige der, hvor de skal ligge. Så nu vil vi lige mine, så jeg tror lige vi smider en timelapse på. Timelapse. Ja. En timelapse. Er ikke det hedder? Jo. Hvad, er det ikke det, vi skal sætte på, mens mig flytter mine her? Jo. Så. Du godt og grundigt, hva'? Ja, jeg fik også skaffet noget. Vi har i hvert fald fået skaffet noget cobblestone nu. Det er præcis. Shit, mand. Må jeg få noget mad? My bad her, jeg tager det bare. Det er ikke mad. Det er charcoal. Der er faktisk noget kul. Hvem var lige der slog en fis?
Hvad sker der? Never back down. Never give up. Oh shit, der er en med copyright. Ja, der gør det. Og den starter med Hvad J. er Er det Jule? Det tænker jeg. Og jeg skal ud for at finde noget at drikke eller noget. Nej. Ja, vi kan helt væk. Ja, det er væk. Så kommer med. Nej, det er sned. I har det. Ja, level 2, mand. Det var da også bare det vigtigste nogensinde, var. Jule. Drugs. Hallo Jule, det er mine, det der. Jeg synes bare, jeg kunne høre noget. Laver der en flipnet derude? Yo, is that a bird? Ej! Men stop nu! Nu er subscriben, jeg dræber Fyrdi. Nej! Han var heldig. Oh shit. Jeg var heldig. Husk at subscribe, så jeg ikke dør. Kan jeg fjerne